God dag alle sammen, og hjertelig velkommen tilbage til Bagtanker, Baggårdteaterets YouTube-kanal. Vi lægger hårdt fra land i denne teatersæson med et par anbefalinger, et par forestillingsanbefalinger og så et rigtig godt teatertip fra de vante teatergængere. Altså, hvis jeg skal give dig et tip til den her teatersæson, så tror jeg, jeg vil kigge lidt på den forestilling, der hedder Byen, som har premiere den 28. september inde på Odense Teaters værkstedscene. Det er sådan en lidt mindre scene, men der kommer Claes Bang, du ved ham der fra Anna Pihl. Og han er jo også aktuel i The Square, som er en film, som vandt guldpalmerne i Cannes. Jeg tror, at der er noget at komme efter, fordi det er sådan lidt en moderne parforholdsgyse. Jeg har set den første halvdel af prøven, og der er noget at tænke over, når man går hjem. Det er måske ikke sådan lige almindeligt teater, men jeg tror, det bliver rigtig, rigtig fedt. Jeg skal jo selvfølgelig ind i skuespilhuset og se Otello, som Elise Kragerup sætter op med Lila Nobel som Otello. Det synes jeg bliver spændende. Kongelige Teater har jo valgt at have 20 skuespillere, hvor 10 af dem er kvinder, så det går jo ikke op. Så de bliver nødt til at have en masse kvinder til at spille mænd. Det kan jeg godt lide. Jeg skal også ind og se Otello på Operaen. Det er jo så Verdis Otello. Og det det er jo ret sjovt, at det kommer til at lave to gange Otello. Jeg ved, om de overhovedet har tænkt på det. Det, jeg gerne vil anbefale til jer derude, det er naturligvis Knud Romers ABC, Baggård Teaterets store nye egenproduktion i samarbejde med Den Fynske Opera og Danseteateret Sart. Det bliver en interaktiv forestilling for 60 børn og voksne familier. Det glæder vi os helt vildt meget til. Har premiere til efterårsferien. Og så vil jeg faktisk også rigtig gerne anbefale en anden forestilling. Demokrati fra vores kære venner fra Teatergrad. Det er en forestilling, der tager rundt i hele landets byrådssale op til kommunalvalget den 21. november. Mere ved jeg ikke på nuværende tidspunkt, men den kommer forbi Svendborg og sikkert også en byrådssal i nærheden af dig. Og så skal jeg give dig et godt tip, fordi det er nu, du skal sætte dig ned og kigge på, hvad der foregår på de forskellige teater. Fordi du skal booke dine billetter til hele sæsonen, så er du sikker på, at du får plads. Fordi der er nogle forestillinger, de ryger jo som varmt brød, og det gør de allerede nu, selvom at det først er til næste år. Så i gang med at booke dine billetter nu! Når man så skal på operaen, så skal man jo selvfølgelig bare købe sig en ståplads. Det koster 100 kroner, 98 tror jeg. Og så går man op på sin øverste balkon, og så sætter man sig ned på et lækkert sæde, der normalt ville have kostet 550 kroner. Det gør jeg hver gang. Og det er billigt og godt. Så vil jeg også gerne komme med mit aller bedste teatertip til dig, når du nu skal i gang med den nye teatersæson. Hvis der er noget, som jeg ikke altid er god til, men som jeg gerne vil opfordre til, så er det efter forestillingen ikke at have en bagkant. Du skal have tid til at gå i teateret. Det er fedt, når der er mulighed for, at du kommer ud fra salen, kan sætte dig i baren, drikke en øl, drikke en kop kaffe, snakke om den oplevelse, du lige har været igennem. Vi har som oftest en stor ambition om at give dig en kæmpe oplevelse, og det kræver refleksion efterfølgende. Ha' tid bagefter. Lad være med at skulle nå en bus eller skulle hjem og hente dine børn. Brug en times tid, så kan den der oplevelse synke ind. Således burde du være forberedt til en sprit ny teatersæson. Vi vender naturligvis tilbage med flere bagtanker i næste uge. Følg med her på kanalen og Baggårdteaterets Facebook, Instagram osv.